Okidoki. Det er ikke altid, man har luksusen af at have fysisk kontakt sammen med sine kollegaer. Nogle gange så sidder man remote, og man sidder ikke ved siden af hinanden og kan prikke på skulderen til kollegaerne og sige, hey, kan du lige hjælpe mig med det her? Så derfor så handler det om at være dygtig til at kunne lede en organisation det. Og hvordan gør du så det remote? Og det har jeg 3 gode tip til. Sørg for at have en platform, hvor alle kan kommunikere på. Det kan være Microsoft Teams, eller det kan være Skype, eller det kan være Slack. Det bruger vi selv. Det er jeg super glad for, og det er nemt. Sørg for at have et projektrum, hvis I er en projektvirksomhed, hvor alle kan gå ind og følge med i, hvad sker der undervejs. Hvor er vi henne i et eller andet, uanset hvem man er. Nummer 2. Prøv at afspejle de fysiske rammer på jeres kontor i den virtuelle verden. Sørg for at have stand-up-møder. Lige så vel som I har stand-up-møder på fysisk, så kan man sagtens have videomøder, hvor man lige tjekker ind og fortæller, hvad det er, man skal lave i løbet af dagen. Måske det kan hjælpe jer at have to-dos, hvor man inde i det virtuelle space viser, at jeg har den her række to-dos, jeg skal lave i dag, og så i slutningen af dagen ligesom tækker af og siger, at jeg nåede faktisk alle to-dos'en, eller der er egentlig jeg ikke lige noget at komme i mål med. Husk at sørge for at bruge sjov og ballade og sammenhold, som man jo normalt har på et kontorspace. Det kan man sagtens have i den virtuelle verden. Sørg for, at der er en eller anden form for kanal i jeres kommunikationskanaler, hvor det er okay at lave sjov og ballade med en god tone. Jokes og hvad ved jeg skal der være plads til. Og måske du også som leder skal fordre den slags ting. Nummer 3. Vær som du vil være fysisk. Jeg er super fan af at smide smileys på, når jeg skal prøve at sætte en stemning på en eller anden tekst, jeg har skrevet, fordi det giver en form for lettere stemning på de svære tekster, der er svære at afkode, når du ikke selv kan være der fysisk til at se det. Det kan også være en gif eller et eller andet, som letter en stemning. Så for at lade være så mekanisk og robotagtigt. Det kan sagtens være menneskeligt, selvom man er remote. Det var mine 3 tips. Jeg håber, de kan bruges. Var det nogenlunde?